I forbindelse med skybrud, eller hvis det opstår en forstoppelse i et kloaksystem, så kan man altid se, hvor ansvarsforholdet det går. Og ansvarsforholdet det går i skal. Det vil sige, fra det offentlige, der går der ind til skal, og resten af vej er det lodsejerens egen. Herude i vejen, der har vi et kloaksystem, og vi har et regnvandssystem. Det kunne også kun være et system, et fælles system, hvor både regnvand og kloak kommer til. Men det, hvad vi har her, det er Arvos' problem. Hvis der kommer noget op af dækslerne, enten regnvand eller kloak, så skal Arvos kontaktes omgående. Hvis vi har en regnvandsrest, hvor alt vejvand kommer ned i, det er lidt opdelt. Det tilhører kommunen. Det vil så sige, at hvis der kommer vand op af en rest i vejen, eller hvis vand ikke kan trække væk på grund af, at det har lagt en masse blade eller skidt henover, så er det kommunens vejafdeling, som skal kontaktes.